Hej! I dag så skal vi lave en sandwich med det her brød, og så skal vi også have smør og med honning. Først skal vi have noget brød, eller først skal vi få smør. Det er lidt svært at finde ud af, hvordan man gør det. Så skal vi have en kniv. Men nej. Ja, det er fint nok. Så skal vi lige få smurt vores brød. Vi skal huske at få smurt det ud over det hele. Nu skal vi så have endnu mere smør, fordi der er meget lidt på. Og nu skal jeg tage at spise det. Det er meget tørt, så derfor tror jeg lige, at jeg skal have 1 til 2 vand. Nej, ikke. Ikke derovre. Jeg skal lige... Vi skal lige have mine hænder til at dreje. Nej, ja. Det smuldrer meget sådan i det her brød. Så ja, vi skal lige have lidt mere smør på. Okay, vi skal lige have en selfie. Og så siger vi så farvel nu. Ses en anden gang. Hej!